God morgen herude fra kolonihavegrunden. Sådan ser mit fundament ud. Jeg har fået rettet lidt fliser til. Jeg tror faktisk, jeg har fået rettet de fleste fliser til, og nu har jeg fået fyldt sand imellem sprækkerne. Og det, jeg måske tænker, jeg vil gøre til at starte med, det er lige at fylde lidt. Jeg har lidt stabil grus tilbage. Det fylder lige rundt om, hele vejen rundt om. Fordi nu, når det begynder at regne, så kan det trække lidt sand og sten med ned. Så det er lige planen for morgenstunden, og så er det ellers i gang med at bygge. Min bror, han kom forbi her lidt senere. Jeg tror godt, jeg kan bruge en hjælpende hånd til at få bygget det her redskabsskuret. Så det bliver en rigtig god dag i dag. Igen i dag. Så sagde Neme, kom tag på. Klokken, den er 6:30. Fuglene er stadig i gang. Det er godt at høre, der er blevet lidt overskyet. Jeg tror måske ikke, det regner i aften. Det har dryppet lidt. Jeg skal til at rydde op. Min bror han lige smutte hjem. Og se lige, hvad vi har lavet. Min allerførste bygning herude i kolonihaven, det er mit redskabsskur. Vinduet. Der er stadigvæk noget plastik på. Det er derfor, man ikke kan se igennem. Det lader jeg lige være, indtil jeg er færdig med at male, fordi jeg skal i gang med noget træbeskyttelse. Noget transparent træbeskyttelse. Skal vi lige tage en lille tur rundt? Jeg har været en tur... hvad skete der der? Sådan. Jeg har været en tur op på taget. Det er meget spændende at kravle rundt deroppe. De der shingles, tagshingles, de har været lidt svære at... de er faktisk ikke svære at sætte i, men det er hårdt nok og kravle rundt deroppe. I kan se, at vi har brugt en stol for at
komme op på taget. Men vi skal lige have os ind. Sådan, den er 1,85 gange 2,35. Det passede næsten lige med de fliser, jeg har sat op. Og lad os gå en lille tur ind at kigge. Jeg skal først lige have den låst op. Og sådan ser den ud. Vi tog lige en hurtig beslutning og smed et par fuger herop ved taget. Bare lige nu, når det blæst, så er det fint nok lige at få lukket af, så man ikke mærker blæst. Og jeg prøver lige at slå det her fra. Lige nu har jeg ikke rigtig noget herinde. Det er lidt svært også at filme herindefra, fordi man kan ikke rigtig få en fornemmelse af, hvor stort der egentlig er herinde. Men jeg har jo selvfølgelig min plan om, at jeg skal have min plæneklipper herinde og diverse ting. Så nu gælder det oprydning. I morgen fjerner jeg teltet, og jeg får ryddet op i bunken her. Det er små ting over fra det gamle hus, som jeg har revet ned. Og så har jeg lidt grene her, hvis jeg lige måtte skære af, for at vi kunne være på taget, men også så der ikke falder blade og grene ned på det nye redskabsskur. Så endnu en succesfuld dag. Tak fordi I ser med. Og nu kan jeg begynde lige så stille at gøre klar til at bygge mit kolonihavehus.